Database er et værktøj til at indsamle og organisere oplysninger. Databaser kan lagre oplysninger om personer, produkter, ordrer eller andet. Databaser fungerer ved at oprette et system til at lagre og organisere data, som kan hentes og anvendes i et program eller en applikation. Det kan være alt fra en simpel liste over kontakter eller produkter til en kompleks samling af data, som for eksempel sundhedsdata, lagerstyring eller en primærnøgle. Unik identifikator for hver række i en tabel bruges til at adskille og identificere individuelle poster. For et eksempel kan bruge i det kan være primærnøgle i en tabel med brugerinformation. En fremmednøgle, det er en nøgle i en tabel, der henviser til primærnøglen, men er der en anden. Nøglen etablerer forbindelser mellem data i forskellige tabeller. For eksempel kan kundens ID en ordretabel være en fremmednøgle, der henviser til primærnøgle. Kundens ID i kundetabellen bruges af primære og fremmednøgler er afgørende for at organisere og forbinde data i en database effektivt. Ja. Nævn mindst 5 forskellige SQLite kommandoer i egen database med forklaring på kommandoerne og hvad de gør. Kundenavn, det er navnet for kunden, så vi ved, hvem vi arbejder med. Kunde-ID, et unikt ID til hver kunde, som gør det nemt at skelne mellem dem, fungerer som et slags kundenummer. Ja, alle vores data over alle vores kunder, og man kan se deres kunde-ID, og se kunde-ID, og så kan vi se her for eksempel, at vi har taget udgangspunkt i en kunde, hvor vi så har skrevet nogle eksempler her på nogle kunder, Jakob, Jens og Christian, hvor man så derefter kan se deres kunde-mail, og så videre, så kan vi ligesom skrive select, stjerne, from, og så skrive deres kundenavn, så kan vi skrive kunde, og så så kan vi se alle vores kunders ordre. Herefter kommer vi frem til, at hvis nu vi vil slette nogle kunder, så uden at slette hele deres base, så skal vi skrive delete, og så skriver vi delete, og så skriver vi from, og så laver vi en stjerne igen, fordi at vi ligesom skal fjerne en kunde. Så efter skriver vi where, og så kundens navn. Og her tager vi så udgangspunkt i Jakob. Ja, Jakob. Jakob. Så skal jeg skrive Jakob med C. Det er derfor, den viser fejl.